filmerjakke. Ja. Okay. Gør det noget? Jamen, så skal vi gå til det her lærermål. Ja. Der, ja. Den kommer levelet op, og man får løst nogle specialopgaver. For eksempel, så kan man få flere farver, eller man kan få nogle andre skrifttyper til at lave sit tag i, for eksempel. Og så, når man gør det, så har man så fået lavet sit tag. Original gangster med en lille krone. Vi er nærmest færdige, og det er bare rigtig godt, Jacob. Ja, fordi jeg har i hvert fald selv i min sådan ambition om at komme i gang med at lave film, at jeg sådan været frustreret over det. Fordi altså, når jeg laver noget, så ligner det ikke det, jeg ser, når jeg går i biografen. Der er også den der lyd, som vi plejer her inde på det der punkt. Den er der ikke.